Hej, god aften alle sammen. Det er Lars Olsen, Færøernes landsholdstræner. Der er mange, der har spurgt mig, hvorfor har du udtaget Christian Jørgensen? Det skal jeg sige. Jeg vil meget gerne have en mand, en spiller på landsholdet, der kan bruge mere kæft end Atli Gregersen. Jeg synes ikke, at Atli Gregersen skal være den eneste på det færøske landshold, der går rundt og kæfter op. Og vi kan også se, at chancen for, at Christian Jørgensen vil gøre det godt, den er cirka 5,2 promille. Og så synes jeg også meget godt om Christian Jørgensens stadionspeaker-stil, hvor han forskrækker modstanderne. Og der er også en færøsk lagtingsmand, Bill Justinesen, som er helt gal i skrallen, fordi Christian Jørgensen forskrækte Bill Justinesen med den særlige hårde musik, som er i Klaksvig. Så vi har også brug for Christian Jørgensen som stadionspeaker for at forskrække ungarerne og portugiserne, når de kommer til Færøerne. Så skål Christian og bingo!